Hvad så, folkens? Og velkommen til endnu en fantastisk omgang af det her awesome spil, Rise Son of Rome. Det er super fantastisk. Jeg er helt crazy med det. Jeg elsker det. Jeg ved godt, der er ikke så mange på kanalen, der er så vilde med det, men jeg har jo skudt den her gameplay-serie i gang for hvad er det, 10 afsnit siden, så den skal altså gøres færdig. Og så må folk ligesom sige, okay, prøv at høre, det er 10 afsnit, slap af roligt. Eller det er ikke 10 afsnit, men det er ikke så mange afsnit endnu. Så hvis man ikke er så meget til det her Rise Son of Rome, så er det værd nok, det er cool nok, det er cool. Men jeg er altså helt bit af det. Det skal lige siges, hvis jeg lyder lidt overgivet, så er det fordi, at klokken den er kvart i kvalme om morgenen, og jeg sidder her og kører monster ind, fordi jeg har planer om at køre en all-nighter på jobbet. Så det er simpelthen the plan of the day. Så hvis jeg lyder sådan lidt, så er det altså fordi, jeg har drukket pænt mange af de her monsters her, bare lige for at holde den kørende. Så det skal jeg så lige beklage, men sådan er det jo her. Oh shit, hvad skal vi her? Join up with your troops. Oh yes, baby. Vi skal der ned og joine vores tropper her. I sidste afsnit, der fik vi jo nakket ham her, den keltiske konge. Jeg ved ikke, hvad fanden det var for noget. Keltiske, ham med hornene der, du ved. Oh yes. Okay. Oh fuck, så kommer der en fireball her, man. Holy shit! God damn it! Damn, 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 damn. Holy shit. Ej, hvad sker der, man? Hold da kæft. Men det er også det, jeg godt kan lide ved det her spil, det er den her grafik. Den er simpelthen så awesome, som man bare tænker, det er fucking løgn, altså. Det er, nu, jeg ved godt, jeg banner sindssygt meget. Det lagde jeg også mærke til i sidste video. Jeg bandede sindssygt meget i den. Det var jo faktisk helt, helt vildt. Så meget. Jeg bandede. Jeg tror lige, hvad fanden skal vi her, mand? Stop the barbarians attack. Okay. Hvor fanden angriber de fra? De kommer herfra, eller hvad? Vi skal bare lige have den der væk. Væk fra delen der også. Det må det jo så simpelthen være. Kom nu her. Det er den sidste stige her. Kom så her. Kom så, kom så, kom så, kom så, kom så, kom så, kom så. Kom så, kom. Væk. Væk, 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 væk. Kom nu med nogle archers, mand. Holy shit, der er mange nu, mand. Hvad laver alle de mennesker her, mand? Almost all of you men are dead. Jamen, hvad er det, jeg skal for helvede der? God damn it. Come on, come on, come on, come on, come on. God damn it. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg skal. Jeg ved ikke, hvor jeg skal løbe hen. Den fortæller mig ikke rigtig noget. Kom nu, cover for helvede. Lige cover. Lige cover. Hvad er det, vi skal? Hvad er det, I vil have os til her? Kom nu, archers, mand. Hvad er det, I vil have? Hvor er det, vi skal hen? Sådan der. Åbenbart klarede den. Vi klarede den åbenbart. Vi klarede den åbenbart. Det var lækkert. Det var dejligt. Men jeg har sgu ikke rigtig nogen idé om, hvad fanden det var, jeg gjorde.
Jeg tror bare, vi slår dem tilbage. Det er jo det vigtigste. Skal vi ind og se her, hvad der sker. Så er der bare dead dudes all over the place her. Yes. Men fuck snakker du om? Sorry, den bandede jeg igen. Ej, jeg skal simpelthen lade være med det. Get to the channel. Is there another way? Yes, sir. You can cut through the slums there. The slums, all right. Vi skal simpelthen igennem slumkvarteret. Men det er jo så ikke her, eller hvad? Det må det så ikke være, nej. Righty done. Se, jeg tror det er her. Eller er det? Nej, okay. Hvad vej er det, vi skal? Sådan der, så kom der noget pil op her eller noget. Okay, sådan der. Så tager vi den igennem slumkvartererne her. Stille og roligt. The Britons are coming! Oh my god, run! Run away! The British are coming! Nej, er det den vej? Jeg ved det ikke. Jeg prøver. Jeg tror vi skal den her vej. Jeg er ikke sikker. Nej, der kan vi ikke komme ind. Okay, så er det ikke der. Det kan være, vi skal op ad stigen. Det var måske en god idé. Lige tage turen op ad stigen her. Og hvor skal vi så hen? Vi skal ned her. Så er der en der. Halløjsa! Kommer jeg lige og afbryder jeres bueskydningstræning her. Kom så her. Stille. Ja, og så ligger du der. Lige i halsen der. Småkage. Det var afstå, champ. Lige væk fra de der pile der. Oh shit. Sådan der. Fantastisk, mand. Lad nu være. Og så smider vi væk her. Nu skyder jeg. Jeg kan se, at de skyder. Bliver ved med at stå og skyde på mig, mand. Det er lidt crappy. Oh yes, yes! Ah, oh, to the face der, mand. Sådan. Oh damn, hvor fanden står han henne? Han står her. Kræft! Helvede ikke stå og slå skyde pile efter mig. En gang imellem, så må man godt bande, det var lige, det var lige der. Der var lige behov for, at du kunne mærke. Da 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 da! Kom nu her! Sådan der. Hvad sker der for bjørneborgen? Bjørne-tingsingen der. Lad nu bare. I er ikke nogen match for mig. Mit romer skal stå, eller jeg overlever. Kom nu her, mand. Sådan der. Oh shit, han ser ødelægget nasty ud, ham der. Bjørneduden der. Ja, du skulle for langsomt, du. Sådan der. You are no match for me. Hups! Lige siden der. Sting like a bee. Fly eller nej. Ikke sting like a bee. Fly like a butterfly. Nej. What? Ja, du ved. Flyv som en sommerfugl og stik som en bi for saten der. Jeg kan ikke huske, hvordan det ellers skal siges. Oh my god. Overtræt for nu den her. Stille og roligt. Lad nu være. Nej, bjørn. Lad nu være. Lad nu være. Ups, hvor er jeg? Hvor er jeg henne? Så er jeg der. Så er jeg her. Så er jeg her. Du kan ikke finde mig. You know. I'm that good. Ja, det er flot ramt, det der. Det er smukt. Du er super god til det der. Ja, kom så her. Kom så her. One last hit. Yes. Perfect hit, man. Læg dig ned og dø. Så er der en der, så fik vi lige klaret bjørnebente der, eller fandt hun ned. Smukt sneak attack der. Det er sådan lidt irriterende, at man ikke rigtig kan... Nej, det kunne man godt. At man ikke rigtig kan skubbe dem ud over første gang. Det kunne ellers være lidt awesome, hvis man kunne det. Hvor helvede er det, vi skal hen nu? Det er sgu da her, vi skal, ikke? Jo, og så skal vi... Har vi skal op her. Ah, there we go. Sådan der.
Vi fandt vejen. Holy crap. Så er der bare firehouse her. Go, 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 go. Åh, oh, damn, der er burning. Burning all over the place her. Okay. Kan vi tage den der? Så kører vi lige den der vogn ned der. Så vi kan ødelægge korten og noget. Boom, baby. Kan vi gå igennem her? Nej, selvfølgelig kan vi da ikke det. Der er jo ild. Ej, lad os, hvad tænker du på? Det var sgu da et dumt spørgsmål. Der er ild, du kan ikke gå igennem. Okay. Kan vi op her? Det håber jeg lidt. Ej, det skulle vi. Sådan der. Men jeg håber lidt, at vi formår at komme igennem det her, fordi det er lidt intens lige nu, synes jeg. Der sker mange ting. Altså jeg, der eventuelt ikke kender spillet, det er et super awesome game, det her. Det synes jeg i hvert fald. Jeg synes, historien i det er fantastisk. Så hvis man ikke kender det, så er det helt klart et spil, jeg vil anbefale. At man ligesom kaster sig over og giver gas på. Fordi det er freaking awesome. Grafikmæssigt og lydmæssigt og spilmæssigt, der er det fantastisk altså. Så er der måske lige, han nakker ham bag i her. Farvel, ud over kanten der. Hvor blev han den sidste af der? Sådan der. Yes. Kom hen til. Okay. Så får du også det. Og så lige hoved, mave. Okay. Så løber vi videre her. Come on. Come on and fight me. You are no match for me. Ej, du har også to svær. Ja, ja. Så siger vi da bare det. Du vinder ikke alligevel. Du har ikke nogen match. Over min... jeg har jo superiority her, jo. Kom så. Så tager vi lige den næste her. Kom så. Kom så. Åh, ja. Og så giver vi gas. Stille og roligt. Næste. Åh, oh, fuck, vi var ikke helt færdige med ham. Dammit. Ja, jamen, så fortsætter vi der. Oh, damn. Hvor fanden kom vi fra? Holy shit. Hvad sker der, mand? Så vælter vi jo bare frem, mand. Oh my god, mand. Så lad dig over være med at angribe mig, når du kan se, at jeg er ved at stede og slå en ihjel. Hvad sker der? Hold den der. Lækkert. Så bare lige den sidste her. Oh, the nipple warrior. Oh. The nipple warrior's back. Holy shit, jeg kan altså godt mærke de der, de der monster der. De er altså... Holy shit, der var sådan... crazy. That is crazy. Jeg tænker også bare lidt, fuck, jeg kommer til at crash og burn på et tidspunkt. I løbet af dagen. Det bliver crazy. Og jeg tror bare, det kommer til at ramme mig som en mur, der bare siger spar 5. Som en knytnæve i hovedet. Så det bare... Det bliver ikke så fedt. Det bliver ikke så fedt, når vi når dertil. Så er der en der, så giver vi kraftigt med gas på det her. Oh shit. Så skal vi bare fremad. Og nu skal vi jo huske, at det er musikknappen, jeg skal trykke på, når vi skal kaste spyd. Det glemte vi jo sidste gang, i sidste afsnit, der gik der lidt panik i lortet. Der fik jeg sgu ikke helt formået at få husket på de rigtige knapper der. Det var sådan lidt, okay, slap af. Kom. Fuck, vi mistede en der. Du, fire! Falder de bare på strid, mand. Så står der en mand tilbage.
Jeg kan det hele selv. Jeg stopper jer. Vi venter lige til, at han reloader buen der. Åh, oh, yes. Hvor er der en der fire spydede fjæs, mand. Det skulle være løbet. Sig det bare. Åh, ja. Hvad sker der så her? Retreat to the courthouse. Find a way to the courthouse. Alright. The rest of you keep this bridge open for the retreat. Yes. Så skal vi finde frem til til retssalen, eller hvad fanden det var. Der stod the courthouse, dommerhuset eller et eller andet. Det tror jeg det hed. Så det her. Retreat to the courthouse. Yes. Det gør vi så. No, it is mine. Oh shit. Damn. Crazy. Oh damn. Så lige husk at trykke på den rigtige her. Kom nu her. Kom så, Ulf. You're too slow. Åh, han er hurtig, han er hurtig. Now you see me? Now you don't. Now you see me? Now you don't. Oh yes. Hvad fuck skal du blande dig for, mand? Sker der lige for det? Væk! Åh, oh, goddammit, lige i ryggen, mand. Hvad sker der? Hvad skal de der små? De der små noobs blande sig for, det gider jeg da ikke. Kan du få lov til at dø herovre i hjørnet? Oh yes, maven, hovedet der. Bum, sådan. Åh, så skal vi lige væk her. Sådan der. Så kan du kraftedeme også lære det, mand. Læg sig ned. Oh damn. Puh. Du skulle for langsomt med den økse der. Siger det bare. To the courthouse. We must ready ourselves for the next assault. Marius, come. Follow me. Follow him. Alright. Nu skal vi simpelthen bare follow ham her. Det gør vi ind i the courthouse. The courthouse of Adune.